Tak, Nikolaj. Så skulle der faktisk stå os, fordi det sidste oplæg er jo sådan set noget, vi alle sammen har været med til at lave. Ikke også? Vi har alle sammen skrevet en sms til Lisa. Nogen man har i hvert fald. Så here goes. Det er et eksperiment. Det bliver sjovt. Værsgo. Og inden at vi lige starter noget, så vi har jo af gode grunde ikke haft tid til at øve det her igennem. Men vi prøver lidt at kaste mikrofonen frem og tilbage mellem os, og så ser vi, hvad der sker. Altså kaste. Ja. Lasse, hvis du starter. Da jeg så min søn den allerførste gang, udbrød jeg. Han har min mund. Jeg læste engang en beskrivelse af egoet som en ballon. Det er svært at puste den op til den rigtige størrelse, som passer til ens jeg. Enten er den stor og oplæst helt ude af proportioner, eller en lille og indsunken undskyldning for sig selv. Jeg har et naturtalent for at synge, men jeg bruger det ikke. Jeg kan ikke leve op til mit eget ego og mit eget ideal, for jeg har ikke sunget i lang tid, og derfor er ikke så dygtig, som jeg kunne være, og derfor lader jeg være. Jeg læser selvhjælpsbøger, fordi det kommer til at føle mig enormt vigtigt. Jeg kan ikke finde ud af, om det, jeg har mest lyst til, er et kolonihavehus eller et liv i overhældningsbanen, så er den helt single og sej. Hele mennesker, der skriver, der er nødt til at lave det. Jeg gik til halvbold med min bedste veninde Maria. Jeg var 14, hun var 15. Vi hørte Prodigy på MTV inden, for det syntes Maria var fedt. Og så dansede vi i 4 timer, mens alle omkring os kyssede, og det der var værre. Jeg var ret misundelig på de piger, der kyssede med René. En aften kyssede hun med 7. Tænker han, når jeg kom ud af, at det ikke altid er en fordel at score flest, eller ham de andre piger gerne vil have. Min mor med mig med gaffel. Til jeg var 12 år gammel, og det er et af mine bedste barndomsminder. Jeg er en af de der mennesker, som spejler mig enormt meget i min omgivelse, fordi jeg er bange for, hvem jeg overhovedet er, hvis jeg ikke kan stjæle lidt identitet og interesse for andre. Jeg har et alter ego. Jeg holder hende i det skjulte. Hun ser sig barnagtigt, sygeligt og ondskabsfuldt ned og drægtigt vanvittigt, når jeg er alene med hende. Hun gør mig tit til at kilde af det, fordi hun behandler mig ofte ret skidt. Hun er heldigvis med på, at jeg lader hende blive hjemme. Jeg har den overbevisning, at min livs kærlighed er indianer. Jeg ved godt, at jeg ikke finder ham her i Aarhus. Men hvem skulle lade os bo i min lejlighed, have mit job, lege med mine venner? Jeg misunder lidt buddhisterne deres frigørelse fra ting og relationer. En ørnlæst, erotisk menneske. Filmes en række kvinder nøgne. Ingen af dem har tatoveringer. Siden jeg opdagede det, har jeg sparet sammen til at få fjernet min Amager-plade. Jeg kan godt finde på at børste tænderne af sig til sig. Jeg tager nogle gange mig selv i at kigge Facebook-billeder af mig selv igennem, mens jeg forestiller mig, at jeg er en anden at tjekke mig ud. Gammel.
Som nyansat kvinde, jeg jobbede på et universitet, flyttede jeg ind på mit nye kontor ved at rydde op i skufferne. Jeg spiste af en eller anden grund chokoladekiks, da jeg opdagede, nej, da jeg fandt pornoblade og kiggede i den. Jeg vågner op, da en person rømmer sig meget hårdt i kræmer og præsenterer mig. Præsenterer sig, ikke mig, som min nye professor. Kombinationen af chokoladekiks, pornoblade og nyansat er jungt. Er du træt af dit ego? Jeg er blevet sparket i hovedet af en hest, og jeg kunne sagtens være død af det. Mit liv efter den oplevelse er ændret meget i det, jeg opdager, nej, i det, jeg bruger energi og tid på noget, der ikke rigtig batter. Og den fortsættes. Jeg kan ikke tage mig af, om en eksamen går dårligt eller godt. Det eneste vigtige er, at jeg lever, og at jeg omgiver mig med mennesker, jeg elsker. I min praktik som pædagogstuderende fik jeg sat mig selv og mine følelser i første række over for en pige, som havde mere brug for at blive lagt mærke til. Hun er meget omsorgsvigtet og tiltrækker opmærksomhed ved at være grov, fysisk og verbalt. Hun stjal min sko. Ja, I var dygtige. Ja. Ja, det er også, der laver pizzakutcher. Hvis nogen af jer kunne tænke jer at være med til at stå heroppe, enten som studerende også, eller som en oplægsholder, så kom lige hen og prik en af os på skulderen. Så ses vi til efteråret, og tusind tak til Aarhus Kunstbygning. Det er fantastisk, at vi også kan være her. Dejligt rum at være i. Har I noget at sige til for jer? Tak for aften, og have en god sommer, og vi ses til efteråret.